Jeg har det som om, at jeg råber op til himlen. Hvorfor gjorde jeg ikke mere? Hvorfor besøgte jeg dig ikke mere? Hvorfor ringede jeg ikke mere? Med min søn. Vi kører rundt med hans legetøjsbiler i sandet og laver kørepruttelyde. Min søn er dybt optaget af legen og viner af grin, når vi smadrer en sandbakke. Der står i journalen, at du ser 2 hoveder, når du kigger dig selv i spejlet. At du hører stemmer, der taler ned til dig, og at du er bange for djævlen. Du mærker trækninger fra leveren op til ansigtet og ind i hjernen. Du lader dit hår vokse for at udvikle et slags urmenneske. Går i bestemt tøj og bærer bestemte smykker for at holde sammen på din krop. Jeg er i 40'erne. Er i hospitalets kapel. Du ligger med halv åben mund.